har verdens bedste job, og det er at få lov at prædike de gode nyheder. Amen. Evangeliet, det er de gode nyheder. Amen. Evangeliet er de gode nyheder. Det er jeg ikke så sikker på. Amen. Evangeliet er de gode nyheder. Amen. Der er nogle mennesker, der tror, at evangeliet det er til at skille folk ud med. Der er nogle folk, der tror, at evangeliet det er at gøre dig lille og uduelig og så videre. Men det har aldrig været Guds natur. Amen. Ved du hvorfor? Han gav dig en kone. Hun kan klare det langt bedre end ham. Amen. Gud han behøver ikke fortælle dig, hvad der er galt med dig. Det kan din kone gøre meget bedre. Du skal ikke gøre sådan, og du skal ikke gøre sådan, og opføre sådan, og nu skal du ikke gøre sådan, og husk nu at være med at gøre sådan. Amen. Det behøver Herren ikke at fortælle dig. Halleluja. Ved du hvad? Mange mennesker, vi bruger mange karismatiske, religiøse fraser, som vi bare slynger ud med os, men vi ved ikke altid, hvad betyder de? Og for eksempel en af de her ting med, jeg har virkelig hørt fra Herren, og Herren han var her, og så videre. Men ved du, hvad det virkelige tegn er på, at du har mødt Jesus? Ved du, hvad det virkelige tegn er på, at du har mødt Jesus? Det er, at du går opløftet hjem. Fordi enhver, som rører ved Jesus, enhver, som kommer i kontakt med Jesus, bliver løftet op. Amen. Jeg kender kvinden, der blev taget i hor, Johannes 8, hvor Jesus han skriver på jorden. Og alle folk, de tænker, hvad skriver han på jorden? Men det er ikke så vigtigt. Der er en lille detalje i den engelske bibel. Det kommer ikke så godt ud i den danske, men der er en lille detalje, hvor der står, Jesus han sidder på jorden og skriver. Og farisæerne, de kommer med kvinden, som har begået hor, og så videre, og så videre, og så videre. Og så kender vi, at han siger, at den der ikke har synd i sit liv, kast en forsten, og så videre. Og vi ved alle sammen, de går. Og så står der, og så bøjer Jesus sig ned. Han sidder her, og så skriver han. Og så kigger han på kvinden. Men inden han taler til kvinden, så rejser han sig op. Det kan være, det er en lille detalje, du aldrig har lagt mærke til. Ved du, hvad det betyder? Han viser respekt. I alle kulturer, jeg har været i, at når der kommer en mand eller en kvinde ind i et rum, og du sidder ned, du rejser dig op, er et udtryk for respekt. Amen. Du ved, hun blev løftet op. Den kvinde kom ydmygt. Hun gik løftet op, fordi Jesus respekterede hende. Amen. Zacchaeus, hvorfor blev han så begejstret for Jesus? Vi ved, at han var lille. Men måske, da Jesus talte til ham, at han var den første nogensinde havde kigget op for at tale til Zacchaeus. Amen. Når du er sammen med Jesus, så bliver du altid løftet op. Amen. Amen. Du er ikke her for at få det værre. Du behøver ikke at være salvet for at skille folk ud. Det kan vi gøre uden at være salvet. Amen. Jeg er virkelig salvet. Tag dig sammen, mand. Nej, det behøver du ikke at være salvet for. Det kan vi klare helt uden hans hjælp. Halleluja. Hvis du har en bibel til Lukas 15, jeg har bedt sådan her om, at i dag, der må vi tro på, hvad vi læser, og ikke læse, hvad vi tror. Amen. Det her, det er ikke en konfirmation. Mange gudstjenester i dag, det er konfirmationer. Vi kommer bare for at blive bekræftet i, hvad vi allerede ved. Men vi beder mange gange, Herre, jeg vil ikke gå hjem på den samme måde, som jeg kom. Og nogle gange, så tror folk det, så går vi kommer normalt, og så flyver vi hjem med vinger på ryggen. Det er ikke sådan, det virker. Måden, vi går hjem anderledes på, det gør vi ved, at Gud igennem sit ord giver dig en ny tanke, som du tager ind i dit liv, og du bearbejder, du beder over, du fører ud i livet, og det er den måde, han forandrer dig på. Amen. Måden, han møder dine behov, er igennem hans ord. Amen. Hvis du behøver et hus, han smider ikke et hus ned fra himlen. Måden, han besvarer en bøn, den kommer igennem en instruktion, som vi tror på og handler på, og det forløser det. Amen. Hvis du beder om, hvis du er enig, så Herre, giv mig en mand. Han smider ikke en mand ned fra himlen. Han siger måske, børst dine tænder. Tag et bad. Amen.
Det har jeg aldrig tænkt på. Halleluja. Hvis der har fundet Lukas 15. Vi kender alle sammen den her beretning. Vi kalder den beretningen om den fortabte søn. Men overskriften, det har ikke noget at gøre med. Det er ikke en oversættelse. Det er oversætternes overskrift for et skriftsted. Og når vi går igennem det her, og jeg vil gøre det hurtigt, og I vil finde ud af, at dem, der har oversat, der har givet den her overskrift, har fået det fuldstændig forkert ind. Okay? Og jeg vil fortælle dig, I kender alle sammen historien om den grimme ælling, ikke? Hvad er pointen i den grimme ælling? At det var aldrig en ælling. Amen? Den grimme ælling var aldrig en ælling. Okay? Det var en svan. Halleluja. Lukas 15. Så står det her. Lignelsen om den fortabte søn. Og han sagde også, en mand havde 2 sønner. Den yngste sagde til faderen, far, giv mig den del af formuen, som tilkommer mig. Så delte han sin ejendom imellem dem. Nogle dage senere samlede den yngste alt sit sammen og rejste til et land langt borte. Der østlede han sin formue bort i et udsvævende liv. Og da han havde sat det hele til, kom der en streng hungersnød i landet, og han begyndte at lide nød. Han gik så hen og holdt til hos en af landets borgere, som sendte ham ud på sine marker for at passe svin. Han ønskede kun at spise sig mæt i de bønner, som svinene åd, men ingen gav ham noget. Da gik han i sig selv og tænkte, hvor mange daglejere hos min far har ikke mad i overflod, og her er jeg ved at sulte ihjel. Jeg vil bryde op, gå til min far og sige til ham, far, jeg har syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kaldes din søn. Lad mig gå som en af dine daglejere. Okay, lad os stoppe her. Her, vi kender beretningen. Der er 2 sønner, som går til den yngste søn går til faren og siger, far, jeg vil have min del af arven nu. Altså, tænk på, hvad det er, han siger her. Du kan måske tro, du er blevet forkastet. Du kan måske tro, at der er en, der kan lide dig. Men her er der en søn, som muligvis er babyen i huset. Det er den yngste altid. Amen. Den yngste, det er ligesom den, man har. De vokser aldrig op. De er altid baby. Og han kommer. Ham, der ligger der så tæt på hjertet, kommer og faktisk siger til dig, jeg kan ikke vente til du er død. Tænk på at blive forkastet. Men faren her, han responderer, og så deler han det, og giver han den yngste søn sin del. Og kort tid efter, så tager han ud, og vi ved, at han mister det hele. Han spiser med svinen, og så videre. Og der møder vi ham så i vers 19, okay? Nej, 18, så står der, jeg vil bryde op og gå til min far og sige til ham, far, jeg har syndet mod himlen og mod dig. Ved du hvad? Mange gange, så tror folk, når vi har fejlet, når vi har taget forkerte beslutninger, når vi ved, at vi skulle have gjort anderledes, så meget ofte, så kommer vi ikke på rette vej, fordi vi fordømmer os selv. Okay? Men der er en god kvalitet ved den her mand. Det er, selv i skidtet, der ved han, hvem hans far han er. Amen. Og det er det, som du må forstå som en kristen. Har du nogensinde tænkt på, at vi siger, at vi bliver født på ny? Er du født på ny? Ja, jeg er født på ny. Født på ny. Ligesom, er du medlem af fagforeningen? Ja, jeg er medlem af fagforeningen. Hvordan blev du medlem? Ja, jeg betaler med kontingent. Ja, jeg betaler med tienden. Du blev født på ny. Ja, vi har ikke tid til det i dag, men du kan læse det selv. I Johannes 17, der står der, at Jesus, som er Herrens bøn, Matthæus 6 er ikke Herrens bøn. Jesus beder ikke i Matthæus 6. Han underviser om bøn. Johannes 17 er Herrens bøn. Der beder Jesus, jeg har fuldført det job, du har bedt mig om. Tænk lige over, hvad han siger. Jeg har fuldført det job, du har bedt mig om at gøre. Han er ikke død endnu. Han er ikke blevet korsfæstet. Jeg har altid troet, hvorfor kom Jesus?
for at dø for min søn og blive oprejst fra min retfærdighed. Det gjorde han også, men der var noget mere. Hvis du læser hele hans bøn i Johannes 17, så står der, jeg har åbenbaret dit navn. Ikke? Jeg har åbenbaret dine navne. Det siger han ikke. Ental navn. Okay? Jesus, hvad er han? Han er åbenbarelsen af Gud. Okay? Han kom for at åbenbare Guds hjerte. Okay? Hvordan var det, han underviste mig at bede? Vor far, fader, hvor? Han kom og åbenbarede et nyt navn, som folk ikke kendte, før han kom. Og det navn var far. Amen. Vi taler om ny pagt og gammel pagt. Det du har er meget stærkere, end det nogen jøder har. En pagt kan blive brudt. 5. Mosebog 28. Hvis du bryder pagten, så kommer forbandelsen. Hvis du holder det, så kommer det. Du og jeg har noget, der er endnu stærkere. Et fader-søn-forhold kan aldrig blive brudt. Det er for evigt. Amen? Evigt. Det har ikke noget med alder at gøre. Du kan være 20, du er stadigvæk din far. 45, stadigvæk din far. 85, det er stadigvæk din far. Men der er en ting, der er endnu mere stærkere ved det, hvorfor det aldrig kan blive brudt. Du kan sætte dig ned med din far, og så kan I kigge på hinanden, få den bedste advokat, og så kan I blive enige om, du er ikke min far, og jeg er ikke din søn. Kan vi blive enige om det? Okay, skriv under her. Så skriver de begge to under. Det ændrer ingenting. Det er stadigvæk din far, og det er stadigvæk din søn. Nu kan vi forstå, hvorfor skriften siger, at jeg vil aldrig forlade dig. Amen. Det er det, det betyder at blive født på ny. Fordi hvordan får du en søn? Igennem fødsel. Amen. I ser som er der en stejl om. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi har noget, der er meget stærkt. Vores relation kan aldrig blive brudt. Ved du hvad? Den relation er endnu stærkere end døden. For jer, som har forældre, som er gået hjem til Herren, det er stadigvæk din far. Amen. Det har at gøre med evigheden. Og det er det, som farisæerne blev så sure på Jesus over, var at han kaldte Gud far. Religiøsitet siger, at du skal være hellig, og så videre. Og de kalder det æresfrygt, men jeg kan fortælle dig, at hvis mine børn begyndte at opføre sig i æresfrygt over for mig, så er det noget galt med mit faderskab. Okay? Hvis du forstår, at han er din far, som den her yngste søn gjorde, så ændrer det alt. Har du nogensinde tænkt på, hvordan folk de beder? Jeg ved ikke, om du nogensinde har bedt, som jeg har gjort. Jeg har måttet bede bønner om og om igen, fordi at jeg havde fået 5 skridt til at bede. Da jeg kom til punkt 3, så kunne jeg ikke huske, om det var punkt 2 eller punkt 4. Ligesom, kan I huske det, men da vi skulle lave mælkeflasker om natten? Med varm vand klokken 3 om natten, og så skal det 4 af de her i. Altså, når du ikke har sovet hele natten, så er det 1, 2, 3, 4, og så starter vi helt forfra igen. Er der nogen, der kender det? For jer, som ikke har børn, jeg har et vist råd. Opmunter din kone til at amme. Okay? Så til Jen. Jeg tror, de behøver at spise, og jeg ville så gerne, jeg kunne gøre det. Men mange gange så var mit bønneliv, så var det, var det nummer 4, eller var det nummer 5? Eller var det 5, eller var det 4? Men kan I forestille jer en nat, i vores hus, klokken 2 om natten, så hører jeg en røst fra Matthew, siger han. Min elskede far, som prædikede længe i søndags.
Du, som tager mig i skole hver dag. Sørg for, der er aftensmad, og så videre, og så videre, og så videre. Vil du være så barmhjertig og komme ind på din elskede søns soveværelse, fordi han har fået et mareridt. I Kurts navn. Jeg ved ikke, om det er sket i dit hjem. Det er aldrig sket i mit. Hvad sker der normalt? Der sker... Ah! Og hvad sker der? Vi hopper op, løber til soveværelset. Det er bøn. Bibelen taler om, at dyb kalder til dyb. Bøn er ikke ord. Gud hører ikke dine ord. Han hører dit hjerte. Amen. Hvis du begynder at studere Jesus, han i rette sætter folk for lange bønner. Han siger til farisæerne, I tror, I bliver hørt på grund af jeres lange bønner. En af de mest kraftfulde bønner i Bibelen er i 1. Samuel, der er en kvinde, der hedder Hanna. Hun siger ingenting. Amen. Hvorfor? Gud hører dit hjerte. Bøn er dyb, kalder til dyb. Men jeg har været igennem, jamen jeg kan fortælle, hvis du gør det, så sætter jeg dig fri i dag. Smid den der prosperity prayer ud. Den virker ikke. Gud, han belønner dig ikke i henhold til, hvad du har gjort. Han belønner dig i henhold til, hvad Jesus har gjort. Amen. Hvad Jesus har gjort. Så den her søn, han sidder der i svinestien. Han kommer til befatning og siger, selv ved min far har tjenerne mere med. Han er det, vi siger, at han omvender sig. Der er ingenting, der er så galt, at du ikke kan omvende dig. Men så står der så, at da han begynder at gå tilbage, og han begynder at komme til landsbyen, faren, han kigger efter ham. Okay? Nu skal jeg vise dig noget med omvendelse. Fordi en af de grunde til, mange mennesker ikke omvender sig, eller gør de ting, som de ved, de burde gøre, er fordi de tror, det er alt for svært. Smerten er alt for stor, og så videre. Men hvis du kan se den Bibel, så står der, at da faren ser ham, så løber han hen imod ham. Okay? Så lad os sige, at jeg er den fortabte søn. Okay? Så Lars, hvis du kunne stå derovre. Okay? Hvis du, han er faren. Okay? Så du kigger efter mig. Jeg har omvendt mig. Og jeg kan se, for at blive genforenet med min far, så er der et stykke vej, jeg skal gå. Okay? Men faren kigger efter sønnen. Når jeg begynder at gå, så skal du begynde at løbe. Okay? Kom så. Løb så. Kom on. Ja. Ved du hvad? Det er omvendelse. Ved du hvad faren han gjorde? Han gjorde forløbet af omvendelsen kortere. Amen. Vi tror, vi skal kravle tilbage. Men faren, han ser bare på dit hjerte. Tak skal du have, Lars. Han ser bare på dit hjerte. Og da han ser sønnen, så gør han omvendelsen kortere. Vi tror nogle gange, for at komme på plads, komme på rette plads, så skal vi gøre sådan, og vi skal have, nej, vi orker slet ikke det her. Fordi vi har gjort det så forfærdeligt. Vi er så langt ude. Det er så umuligt. Jeg orker bare ikke længere. Men ved du hvad? Hvis du har i dit hjerte, du vender dig, så din far i himlen vil genoprette dig. Det er aldrig for sent. Det er aldrig for sent. Halleluja. Det står også i skriften der, at han løfter op og løber. Der er et jødisk ordsprog, at mænd over 35, de løber ikke. Okay? Nu skal du tænke på, at de går ikke i shorts. Han har ikke en Nike trainers og Air Max on og løbesko og løbedress, da han kom. De går i kitler. Jeg har set nogle kvinder, der forsøger at løbe i lang nederdel. Det er imponerende. Har I aldrig set det? Så der står, at han løfter op. Nu skal du tænke på, at i det han løfter op, så viser han sit undertøj. Det vil sige, at han ydmyger sig selv. Han ydmyger sig selv, men ikke nok med det. Han bryder kulturen. Hvorfor? Hans kærlighed til sønnen.
Ved du, hvad det minder om? Det minder om Jesus på korset. Han var ydmyg. Han var ydmyg i offentligheden på grund af hans kærlighed til dig og mig. Amen. Jesus, Jesus, Jesus. Det er aldrig for sent. Aldrig for sent. Aldrig. Han gjorde afstanden kortere. Han gjorde afstanden kortere. Okay? Vers 21. Så brød han op, vers 20, og kom til sin far. Mens han endnu var langt bort, så hans far ham og fik medynk med ham og løb hen og faldt ham om halsen og kyssede ham. Faldt ham og... Tænk på det her, det er en far, der er blevet forkastet. Det er en søn, som sagde, ja, du kan lige så godt dø, jeg vil bare have min del. Men faderens kærlighed, da han så sønnen, ved du hvad, en faders kærlighed er ikke bedømt på, hvad du kan gøre. Jeg elsker ikke mine børn, fordi nu har de gjort det, og nu har de gjort det, nu har de gjort det. Kærlighed kommer af, at det er min. Guds kærlighed til dig, det er fordi du er hans. Amen. Ikke fordi nu har jeg bedt, nu har jeg læst 4 kapitler. Nej, han elsker dig, fordi Jesus døde for dig på korset. Amen. Vidste du, at der står i Hebræerbrevet, at Jesus, han er vores ypperste præst. Han er vores ypperste præst. Mange kristne, de ved ikke, hvad det betyder. Ved du, hvad det betyder? Det betyder, at når Gud ser på dig, så ser han på dig igennem Jesus. I Gamle Testamente, hvis Israel havde en god ypperste præst, så var landet velsignet. Hvis Israel havde en dårlig ypperste præst, så var landet forbandet. Men det betyder ikke, at folk ikke laver fejl i Israel, når de har en god eller en dårlig. Men velsignelsen var afhængig af ypperste præsten. Jesus er vores ypperste præst. Vi er altid velsignet. Amen. Og jeg ved ikke, om I har hørt min prædiken på internettet, at velsignelse, det betyder altså ikke farvel. Gud velsigne dig. Det betyder så samtalen over. I England, der siger vi, Gud velsigne, God bless you, det, når folk hvad hedder det? Nyser, ja. Men velsignelse, det betyder, at du får Guds evne, Guds styrke til at manifestere Guds løfte. Amen. Okay, men jeg kommer lidt. Så han ser dig altid som perfekt. Vi kender det danske ordsprog. Vi siger, han er så grim, det er kun hans mor, der kan elske ham. Det er lige meget, hvad du gør, så vil Jesus altid elske dig. Fordi du er hans. Amen. Så står det her, så brød han op, og han løb hen og faldt ham om halsen og kyssede ham. Sønnen sagde til ham, far, jeg har syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kaldes din søn. Her ser I problemet med sønnen. Jeg fortjener ikke længere at blive kaldet din søn. Han troede, at hans accept lå i, hvad han kunne gøre, og hvad han har gjort. Mange også tror, at vores accept ligger i, hvad vi har gjort, og hvad vi kan gøre. Men vores accept ligger i, hvad han har gjort. Amen. Retfærdigheden, det er en gave, det er ikke en løn. En gave er afhængig af giveren. Løn er afhængig af arbejderen. Okay? Derfor er retfærdigheden en gave. Den er afhængig af ham. Amen. Jeg fortjener ikke længere at kalde sin søn. Se på, hvad faren gør. Han hører ham ikke engang. Jeg fortjener ikke længere at kalde sin søn. Men faderen sagde til sine tjenere, skynd jer at komme med den fineste festdragt. Han sagde ikke, Sønneke, jeg er glad for at se dig hjemme, men kunne du lige få et bad først? I skal lige huske på, han vandrede ikke bare med svinen. Han åd som med svin. Og for en jøde, der er det mest urene, du kan gøre. Altså, det er jo i vores sammenhæng, så vil sige, du kan ikke komme længere væk. Nogle gange så ser vi på mennesker og siger, det er helt umuligt for dem at komme tilbage. Nej, han frelste dig. Amen. Vil du se mirakel? Vil du se mirakel?
Du kan se mirakler, når mødet her slutter. Du tager hjem, går ind på badeværelse og kigger ind i spejlet. Og du kigger lige ind i mirakel. Amen. Han sagde, jeg fortjener. Han sagde, men faren han ser ikke på hans yder. Han ser på, hvad der er hans. Amen. Jeg plejede at have et bønneliv på den måde, at altså, når det vil sige, at jeg skal stå i tro for noget, så er det ligesom om, så skal vi opføre os ordentligt. Amen. Lad være med at bruge hornet i bilen, fordi vi står i tro for noget, så vi skal lige opføre os ordentligt. Okay? De dage, hvor vi altså jeg ved godt, I ved slet ikke, hvad jeg taler om, okay? Jeg taler om mig selv. De dage, hvor vi ikke opfører os på den måde, vi skal opføre os på, det er ikke lige den dag, vi beder om, Herre, jeg har brug for 100.000. Men når vi har hjulpet 3 gamle koner over vejen, så halleluja, halleluja. Herre, jeg har brug for en ny bil, nyt hus. Men ved du hvad? Det er forkert tankegang. Du ved godt, vores bønner er ikke afhængige. Vores bønner er ikke afhængige. Kraften i min bøn, den ligger ikke hos mig. Den ligger hos ham. Amen. Kraften ligger i, hvem beder jeg til? Amen. Jeg kan gå ud og spørge den er god, den her. Ved du hvad? Du tilbeder Gud, din far i himlen, når du beder ham om ting. Hvorfor? Det er tilbedelse. Fordi det er en anerkendelse af, at han har det. Og vil give dig det. Du går ikke ud og spørger tiggeren på gaden og spørger ham om, kan du give mig 1 million? Fordi du ved, han har det ikke. Tilbedelse, lovsang er en erkendelse af, hvem han er. Så når du beder ham om at møde dine behov, det er en del af din lovsang og din tilbedelse. Amen. Det fik I slet ikke fat i den her. Så er nogen, der siger, jeg behøver ikke at bede om noget. Jeg beder, og så er det sådan ligesom ydmyg. Du beder om noget, du er lidt lavere. Selv vi skal så videre. Nej, jeg tilbeder ham, fordi jeg kender ham. Jeg ved, at han har det. Og i min erkendelse af, at han har det, og jeg spørger ham, der tilbeder jeg ham. Amen. Når jeg beder om, Herre, mød mine behov, det er ikke tiggeri, det er tilbedelse. Det er en anerkendelse af, at han er min far. Amen. Ved du, hvorfor Gud han siger sin far? Det er fordi, når han siger, jeg er din far, så er ansvaret for dine behov er ikke længere din. Det er hans. Amen. Dine børn, de siger ikke, ja, det er mit ansvar, om vi skal have aftensmad i aften. Nej, de børn, de spiser som om, der ikke er en i morgen. Det er ikke deres ansvar. Det er forældre. I det øjeblik, Gud han siger, jeg er din far, så siger han, nu er du mit ansvar. Amen. Nu er du mit ansvar. Og det er derfor, han siger, I skal ikke bekymre jer. I kan lige pludselig begynde at forstå de her skriftsteder, som I har brugt så mange gange, og du ser ham som din far. Amen. Han er din far i himlen. Amen. Helligånden i den engelske bibel står der, han er ånden af søn, spirit of sonship. Helligånden kommer for at bekræfte dig. Han er et sejl. Han er beviset på, at du er en søn. Amen. Du er ikke en slave. Har nogle af dine børn nogensinde kommet ind? Far og mor, vi vil bare lige gerne tjene jer. Vi wish. Det er aldrig sket, vel? Fordi børn er ikke skabt til at tjene. Børn er skabt til at tage imod. Og det er derfor, vi er Guds børn. Halleluja. Amen. Det er derfor, du er Guds barn. Amen. Det er ikke en titel. Er du i fagforeningen? Nej, du er Guds barn. Halleluja. Guds barn. Vi ville blive forstyrret, hvis børn de kom ind og sagde, kan vi få lov at tjene jer? Vi ville tjekke bilen, og hvad er det gået i stykker her, ikke? Vi vil være helt ved siden af hinanden. Børn er til at tage imod. Hvorfor får forældre børn? For alt, hvad de har af det gode, kan blive investeret i dem. Hvorfor får Gud børn? Så alt det gode, han har,
alt det han er, kan blive investeret i dem. Amen. Så himlen kan blive set her på jorden igennem dig. Amen.